Halløj, det er mig igen. Jeg tjekker bare lige op på de her verdensmål. Der er meget, du kan gøre for at hjælpe med at nå målene, hvis du er lidt kreativ. Men det kan godt være svært at komme i gang. Og vi har alle sammen brug for et lille skub en gang imellem. Især når problemerne kan virke helt enorme i forhold til en selv. Jeg er her for at give dig et lille bitte puff i den rigtige retning. Og så er det jo sjovt nok bedst netop at starte der, hvor du er. Med den person, du kender bedst. Dig. Mange af de ting, du gør i dit liv, påvirker verdensmålene. Lige fra, hvad du køber, hvad du spiser, og til, hvordan du behandler andre mennesker. Selv bare en lille forandring gør en forskel. Og hvem ved, du kunne måske endda starte en helt kædereaktion, der ender med at ændre verden. Så hvordan bestemmer du dig for, hvad du skal gøre? Først må du bruge lidt tid på at stille dig selv nogle spørgsmål. Hvordan er du som person? Hvad går du og tænker på? Hvad er virkelig vigtigt for dig? Så lav en liste og tænk over, hvilke forandringer, der kunne gøre dit liv bedre. Måske elsker du dyrene i havet, eller at have rent vand at svømme i med dine venner. Hvis du stopper med at bruge plastikposer, sugerør eller engangsflasker, så er du sikker på, at de ikke ender som skrald i havet. Eller måske vil du gerne have en god uddannelse i en skole, der føles sikker og tryg. Hvis du behandler alle godt og respekterer dem, så vil andre måske lægge mærke til det og begynde at gøre det samme. Og så bliver alle mere glade og klar på at lære. Eller måske tænker du på naturen og miljøet, og så begynder du at spise mindre kød hver uge, hvis du altså overhovedet spiser kød. Eller måske er det noget helt andet. Så tænk over det og find ud af, hvad kunne det være? Glem ikke at fortælle andre, hvad du vil i gang med. Så har de måske lyst til at gøre det samme, og lige pludselig er det en helt bevægelse. Prøv at gå en tur, hvor du bor, og tænk på verdensmålene, og hvordan området kunne blive bedre at bo i. Find ud af det ved at kigge dig omkring, og ved lige at kigge lidt mere. Og prøv at spørge folk, hvad de synes. Tal med mange forskellige mennesker, så du får en hel række af forskellige svar. Spørg alle. Nogle gange har de stille personer de bedste idéer. Og prøv at lade være med at tro, at du selv ved det hele lige med det samme. For når du tænker mere over tingene, bliver dine idéer endnu bedre. Du kunne samarbejde med dine venner eller din familie, for nogle ting er svære at gøre alene. Og det er rart at have et hold. Måske kunne din lokale park godt trænge til at blive ryddet lidt op. Kunne du samle nogle venner for at løse det problem? Måske er der folk, der mangler noget at spise i det område, hvor du bor. Kunne du planlægge en indsamling af mad til dem? Måske er der steder, du og dine venner undgår, fordi I ikke føler jer trygge. Hvordan kunne I arbejde sammen for at ændre på det? Eller måske er der noget helt andet? Så prøv at tænke over det og gør noget ved det. Forestil dig, hvordan det kan blive, når det er gjort. Og tænk så baglæns og find ud af, hvad der skal gøres for at ændre på tingene. Lav en liste over alle de personer, der er nødvendige at få med, og kom så i gang. Du finder nok ud af, at nogle ting virker bedre end andre ting, men det er godt at blive ved med at prøve. Når du først får succes med noget i dit lokalområde, får du mod på at prøve noget endnu større. De folk, der styrer dit land, har mange ting at tænke på, så det er vigtigt, at vi ikke lader dem glemme verdensmålene. Hvis du viser, hvor vigtige målene er for dig, vil de arbejde hårdere på at få dem til at ske, lige meget om du brænder for miljø, sundhed, skoler eller næsten et hvert andet emne, så er der et verdensmål og nogen i din regering, der burde arbejde for det. Og glem heller ikke virksomhederne. De har også folk ansat til at arbejde med bæredygtighed. Spørg dem, hvad de laver. Fortæl dem, hvad du har gang i. Måske kan I arbejde sammen. Du kunne endda spørge, om de vil mødes og komme i gang med at gøre noget. Og stop ikke der. Der er en helt verden at tænke på. Fortæl FN, at verdensmålene er vigtige for dig. Det hjælper dem til at få alle lande i verden til at arbejde mere sammen. Den bedste måde at få deres opmærksomhed på er ved at fortælle om, hvordan du selv kom i gang, og hvad du og dine venner har opnået. Så får de en historie fra det virkelige liv at fortælle, og små historier kan have stor virkning. Nu ved du, hvad der skal til for at hjælpe. Så tag en dyb indånding, spring ud i det, og vis, hvor meget det betyder for dig. Jeg siger det bare.